bevise sinusrelationerne. Og beviset for sinus, det hedder sin A divideret med A er lige med sin B divideret med B er lige med sin C divideret med C. Måden vi beregner det på, det er ved at lave en vilkårlig trekant, altså en skæv trekant, hvor vi indtegner vinklerne A, B, C. Vi laver en højde for vinkel A, kalder den H. Derefter har vi to vinklede trekanter. Den kalder vi D. Den modstående hedder C, sammen med B, og hele det her stykke hedder A. Så vil vi gerne beregne vinkel B, altså sin B, og det siger man, sin B er lige med H divideret med C. H, højden, det er den modstående katete til vinkel B, og C, det er hypotenusen i trekant ABC. Så H, det er lige med C gange sin B. Der så skal vi beregne arealet. Så vi siger her gange A gange H, og det er det samme som at sige A gange C gange sin B. Hvis det var en af de andre højder, vi tog i trekanten, så vil arealet hedde en halv gange B gange C er lige med gange sin A, eller en halv gange A gange B gange sin C. De her formler, dem sætter man så sammen, så det kommer til at hedde en halv gange, det er selvfølgelig arealet, vi beregner, en halv gange A gange C gange sin B er lige med en halv gange B gange C er lige med sin A er lige med en halv gange B gange C gange A er lige med gange sin C. Når vi så har alle de her formler sat sammen, så ganger vi med 2 og dividerer med A, B og C. Så det kommer til at hedde A gange C gange sin B divideret med A, B og C er lige med B gange C gange sin A divideret med A, B, C lige med B gange A gange sin C divideret med A, B og C. Når vi har gjort det her, så reducerer vi videre, så den kommer til at hedde A ud med A, C ud med C, B ud med B, C ud med C, A ud med A og B ud med B. Så alt i alt kommer den til at hedde sin B divideret med B lige med sin A divideret med A lige med sin C divideret med C, som også er vores bevis på sinusrelationer.